Hej, jeg er Helle, og i denne her video, der vil jeg forklare reglerne til Endeavor Age of Sale. Det er et spil for 2-5 spillere, det tager omkring en time at spille, og for alderen 12+. Plus. Og i denne her video, der vil jeg først tage et kig op på opstillingen af spillet, herefter reglerne til spillet, og til sidst vil jeg spille en enkelt runde af spillet. Lad os se på, hvordan vi sætter spillepladen op. For det første skal man vælge, hvilken side man gerne vil spille med. Denne her side er anbefalet for 2, 3 eller 4 spillere. Herefter skal man placere alle de her 95 brikker på spillepladen. Og de skal placeres på de her cirkulære områder, der er på brættet, og ikke på de her firkantede områder. Så de her brikker skal placeres tilfældigt ud på alle områder med en cirkel. Herefter skal vi placere kort rundt på spillepladen. Inden i Europa, det område, vi har herinde, det er altså nogle stiplede linjer, der går imellem områderne, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6 områder. 7 områder med Europa. Det her område er åbent til at starte med. Og der har vi nogle kort. Vi har nogle slavekort fra slave tiden af. Og det er nogle kort, man kan erhverve undervejs i spillet. Men de skal placeres i rækkefølge med det højeste nummer nederst og det laveste nummer øverst. Og det passer. Symbolerne bag på kortene passer med det symbol, hvor de skal ligge på på spillepladen. Og vi har nogle Europa kort, som ser sådan her ud. De skal tilsvarende placeres i rækkefølge. Udover man har, der har man fem kort fra 1 til 5, som også passer med det motiv, man har herude. Det samme med, man gør hele vejen rundt her. Og der er der sådan et, et guvernørkort, som er en bonus for den, der afslutter, sætter den sidste brik herude, eller har flest, har magten herude i brikområdet. Så kan man få den her som et bonuskort. Den her tager man og putter ind her, så man kan se, hvad bonusen er på det her område. Og det samme gør man for de andre lokationer, der er herude. Og det her det er opstillingen af selve brættet, og den er ens, om man spiller med to eller fem spillere. Man skal bare vælge, hvilken side man vil spille med. Hver spiller vil modtage deres egen spilleplade. Og den er pænt stor, den her spilleplade. På den her side herude, der kan vi se de faser, vi skal igennem på hver enkelt tur. Og her, der har vi fire forskellige tracks, hvor vi kan holde styr på, hvad vi har, hvilke evner vi har inden for de her fire forskellige områder. Vi har industri, kultur, hvor rige vi nu engang er, og hvor meget indflydelse vi har. Og hernede der kan vi placere bygninger, og hernede vil vi kunne placere kort. Hver spillet vil modtage sådan en her med deres brikker, og der vil hver spiller vælge en farve, de gerne vil være. Den her bygning er en startbygning, hvor vi har en startevne. Den vil man placere her som den første, hvor man kan se, det her røde også er. Så det er vores startbygning, og alle har den samme slags bygning. De her flere brikker her vil vi placere på nummer 0, så lige nu, der er vi ikke så dygtige i, og ikke særlig rige. Og de her, de her vil ikke blive brugt i normaludgaven af spillet, de vil kun blive brugt i en udvidet form for spillet. Og alle de her forskellige disk, dem vil vi bruge, og vi vil tage en af dem og placere på vores bygning. Så dem her, dem vil du holde tæt ved din spilleplade. Dem kommer du til at bruge en del undervejs i spillet. Og hver spiller vil sætte deres spilleplade op på den her måde. Og vi skal også gøre bygninger klar, så vi fjerner låget fra bygningerne, og på den ene her, der placerer man alle nummer 1-bygninger i denne her række. Man kan se her, der er et tegn hernede. Det er alle nummer 1-bygninger, og man placerer samme type i hvert hul. Og her, der vil placere nummer 2-bygningerne, nummer 3 og nummer 4. Og her, der vil vi tage alle bygningerne. Vi vil blande dem. Og så vil man placere fire hernede. De vil ikke blive brugt i spillet, og så vil du vende de andre bygninger om. Det er dem, der er tilgængelige i det her spil, og der er kun tre niveau 5 bygninger. Og her har vi en opstilling af spillet for to spillere. Jeg har alle bygningerne stående her ved siden af. Der er ikke plads nok til, at vi kan have dem inde på kameraet også, men vi kan lige ane dem herude i siden. Det sidste, vi skal have gjort, inden vi går i gang med at spille, det er, at vi skal vælge en startspiller. Der er der den her flotte startspillerbrik med i det her spil. Og der står man bare tilfældigt skal vælge, hvem der skal være startspiller. Jeg vælger tilfældigt, at det bliver den gule her, der bliver startspilleren. Og nu er vi sådan set klar til at begynde spillet. Og spillet, det spilles over syv omgange. Og i hver omgang, der får vi bygget en ny bygning, så når den sidste bygning er bygget, og vi har kørt alle de her faser igennem i den tur, så stopper spillet, og man tæller op, hvem der har flest sejrspoint. For i det her spil, der gælder det om at få flest sejrspoint. Lad os, se os kigge på, hvordan selve spillet det så spilles. Og spillet det består af syv runder. I hver runde der er der fem faser, vi skal igennem. Og startende med startspilleren, vil man starte den første fase. I den første fase, der vil vi konstruere en bygning. Herefter, der vil vi se, hvor meget vi er vokset, hvor mange mænd vi kan få. Herefter kan vi betale løn til arbejdere og få nogle arbejdere tilbage. Herefter har vi en aktionsfase, og herefter har vi en afsmidsfase. Lad os tage et kig på de enkelte faser. I den første fase, byggefasen, vil startspilleren starte med at vælge en bygning. Og man kan vælge en bygning afhængig af, hvor man er henne på det her spor. Vi kan se på bygningerne her, de har samme motiv hele vejen opad her, 1 5. Så lige nu til at starte med, vil vi kun kunne bygge bygninger fra det her niveau. Senere hen, når jeg kommer længere op, jamen, så vil jeg kunne bygge bygninger længere oppe fra. Du kan altid vælge bygninger nedad, fra det niveau, du er, og så nedad. Og du må godt bygge den samme slags bygning igen. Så du kan godt have to ens bygninger liggende hernede. Og hvis nu der skulle ske det, at man må løbe tør for bygninger i den række, hvor man står ved, så må du gerne gå et niveau op. Så hvis der ikke har været flere et af bygninger, må du godt vælge en niveau 2 bygning. Så alle de får valgt en bygning. Så startspilleren kan til at starte med vælge en bygning for denne her række. Og på bygningerne, der kan vi se evnerne, der er på bygningerne evner, der er herovre i denne her side, det er nogen, hvor vi kan gå op på vores stats her på vores spor. Så hvis vi havde valgt den bygning, ville vi kunne gå to op, og så næste gang ville vi kunne vælge en to bygning. Hvis vi vælger denne her bygning, så får vi mulighed for at få kort på vores hånd. Det her det er en trækkekort, og her der vil vi få mulighed for at sejle, plus vi vil gå en op på denne her. Og til at starte med, starter alle med det her flag, og der har man mulighed for at gå ud og besætte et område inde på kortet. Det kunne være, at den her spiller gerne vil have mulighed for at kunne sejle og gå et. Og når man så lægger den ind, så vil man gå en op. Herefter vil de andre spillere også vælge en bygning på skift efter startspilleren. Og her der kan vi få mænd, som vi kan bruge til at, som arbejder i næste tur. Og når vi står hernede, så får vi to mænd. Så vi vil tage to af de her mænd og lægge ned i vores havneområde, som er det område hernede på brættet. Og det her det vil alle spillere gøre. Når vi senere hen rører længere op, jamen, så vil vi få endnu flere mænd. I denne her fase, der kan vi betale for arbejdere. Og der vil alle spillere kunne se på, hvor er vi henne her. Afhængig af, hvor mange vi kan betale løn, så vil vi få mænd tilbage. Lige nu vil vi kun få én mand. Vi kan kun betale for én. Så vi vil kun kunne tage én tilbage. Hvis begge de her to de havde været brugt, så vil vi stadig kun kunne tage én tilbage. Og vi vil så skulle vælge, om vi vil, hvad for en evne vi vil have. Fordi i næste tur, når vi går til aktionsfasen, der kan vi bruge bygninger, men vi kan ikke bruge bygninger, hvor der ligger en brik på. Men i første omgang af spillet, der har vi kun én, så vi vil tage ham her tilbage. Når alle spillere har gjort det, så går vi til aktionsfasen. Og der er fem forskellige aktioner, man kan tage. Jeg har lige lagt lidt bygninger op og nogle af de her aktionstokens man kan få i løbet af spillet. Og der er sådan fem forskellige aktioner. Man kan sejle, man kan gå ud og besætte et område, man kan angribe, man kan tage en mand tilbage igen, og man kan have mulighed for at kunne få kort. Og for at tage en aktion, skal man enten aktivere en bygning, eller afsmide sådan et aktionsbrik, som man kan få fat i i spillet. Så enten tager man en af sine mænd her og aktiverer en bygning, eller man afsmider denne her. Og på sådan en brik her, der vil du vælge enten, at du vil bruge skibet, eller du vil bruge muligheden for at få kort. Så der vil du vil vælge, en af de to du gerne vil have. Denne her aktion med sækken på, der har du mulighed for, hvis nu at den bygning hernede havde været brugt, at jeg godt kunne tænke mig den evne igen så kan jeg bruge denne her aktion til at tage en brik tilbage igen fra en bygning. Så vil jeg afsmide denne her. Man kan kun bruge de her aktionstokens én gang. Og så vil jeg have mulighed for at tage denne her tilbage. Så får jeg en arbejder tilbage, plus at jeg nu får åbnet op for at kunne bruge den bygning igen. Bygninger, hvor der står et plus på, jamen der kan man bruge begge evner. Så ved denne her, hvis jeg aktiverer denne her bygning, så vil jeg både kunne sejle, plus jeg vil kunne gå ind og okkupere et område. Og hvis nu jeg gerne vil ud og sejle, så vil jeg kunne tage en disk og aktivere denne her bygning. Og når jeg vil ud og sejle, så vil jeg tage en disk, som jeg vil placere inde på spillepladen. Og jeg har tre muligheder for at kunne sejle. Lad os her et kig på dem. Når vi vælger skibsaktionen, er der tre forskellige valgmuligheder. Vi kan enten placere vores brik på et skib i Europa. Europa det er et åbent område. Alle spillere kan placere og brikker i Europa og tage kort fra Europa. Alle andre områder de starter med at være lukket. Så vi har seks områder, der til at starte med i spillet er lukket. Det her område det er blevet åbnet, da der er blevet placeret brikker på alle på det her spor, og guvernørkortet er taget. Det her område kan man også placere brikker på. Så man kan ikke placere brikker i det her område, udover at hvis man tager skibsaktionen, kan man placere brikker herop og på den måde til sidst komme til at åbne området op. Så med skibsaktionen, der kan jeg vælge, enten at stille mig ude på et af de hed yderspor i et område, der er lukket, og det skal være den yderste brik, man starter på. Næste spiller vi kunne gå på denne her, og så videre opad. Eller jeg kan vælge at sætte mig på et skib. Jeg kan gå hen til et skib og stille mig der på et af skibene, der er i et åbent område. Og der vil det også være muligt at gå herop, for det her område er åbent. Så jeg kunne tage et skib herop, eller jeg kunne tage et af de andre skibe. Jeg kan også vælge at gå til et åbent søområde. Her der vil jeg bare ikke få nogen belønning for at gøre det. Men hvis jeg nu valgte at tage det her skib, så vil jeg modtage brikken og lægge den ind på min spilleplade. Hvis jeg for eksempel gik op her, så vil jeg få den her brik, og hver gang du får en brik med en ressource på, så vil du lægge den ind her og gå en op på dit spor inde på din spilleplade. Så når du tager skibsaktionen, kan du enten placere dig på et skib i et åbent område, eller på et hav i et åbent område, eller på et af de her spor nedfra og gående op mod kortet. Hvis du placerer dig i sådan et åbent vandområde, der har der plads til mange brikker. På alle andre områder, der er der kun plads til én brik. Men i dem her, der kan der godt stå flere brikker. Hvis vi har taget skibsaktionen, og vi tager den sidste brik i sådan et spor her, så får vi den her belønning, plus at den, der har sat flest brikker i det her område, de vil få guvernørkortet. Hvis der er lige mange brikker to blå og to af de gule, så er det den, der er længst op på sporet, som får kortet. Og det vil det her tilfælde være den gule. Så hvis en gule spiller kunne få det her kort, den her belønning, og kunne lægge ned til sin kort, og så vil gå op på de her spor. Den er så også et sejrspoint værd. Og nu er det her område åbent, og man vil begynde at kunne sætte brikker ind her hvis den blå spiller på sin skibsaktion sætter en brik her, og nu styrer det her link, det vil sige, at man har en på begge sider, så får man også denne her som en belønning. Udover at du får den brik, så er den også værd et sejrspoint til slut i spillet. Plus denne her, den styrer vi også. Der får man, vil man også få det sejrspoint. Aktionen med fladet på, der kan vi gå ind og besætte et område. Så vi kan aktivere denne her bygning, så vil vi tage en disk mere, som vi skal placere inde på kortet når jeg har valgt den, hvor jeg kan gå ind og besætte et område, eller sætte mig ind på et område, der kan jeg vælge nogle af de her bygninger, der er. Og jeg kan vælge en bygning i et åbent område, så i Europa, eller nogle af de områder, der er åbne, de to områder her. Og hvis jeg placerer den her, så vil jeg få denne her aktionsbrik, plus at nu kontrollerer jeg det her link. Så der vil jeg kunne tage denne her, og den vil også være et sejrspoint hver i slutningen af spillet. Så den vil jeg placere og gå op en. Og der er det lige værd at bemærke, at nogle af bygningerne er to point værd. Så hver af de her krydser, de er point værd. Så her, der styrer vi det her læng, så der vil være 1, 2, 3 point. Og den blå spiller her vil have 1, 2, 3, 4 point på den her bane her. Og hvis vi gerne vil benytte muligheden for at kunne tage et kort, jamen der kan vi enten afsmide den, vi har her, eller vi kan sætte en disk op og aktivere bygningen. Det kunne være, at vi bare vil bruge denne her, hvor vi så siger, at vi vil gerne have den evne, hvor vi kan trække et kort. Så det kunne jeg enten tage her, eller ved at sætte en brik op her. Når du har valgt aktionen at kunne trække et kort, der kan du tage kort for områder, hvor du selv er i. Hvor du har nogle af de her disk i. Europa, der er man altid. Så selvom, du, selvom den blå spiller ikke havde en her, vil man have mulighed for at kunne tage det her kort med tallet 0 på. Den her er oppe på en træer, så der kræver det, at man har tre disk i det her område for at kunne tage det kort. Så den vil den gule kunne tage. På de her yderområder, der er der også mulighed for, at man kan tage kort. Her, den kræver en, så hvis man har en gul her, vil man kunne tage det her kort. Og hvis vi valgte at tage det her kort, så vil vi gå op på de her stats, plus vi vil få en mand, vi med det samme kunne placere ind til vores havneområde og bruge i denne her tur. Og vi vil gå op på de stats, der står på kortet, og placere det nede på dit bræt. Hvis du får for mange kort i forhold til, hvad du har plads til, så, så skal du bare lægge kortene. Det første, når man går ned i afsmidsfasen, er, at man vil kigge på, hvor mange kort man har og skulle afsmide nogle kort. Men når du skal tage kort, skal du kunne opfylde det niveau, der er her på. Efterfølgende vil vi ikke kunne tage det her kort, medmindre vi får en mand mere ind i det her område, for den kræver to. Den sidste mulighed, vi har i spillet, det er, at vi kan gå til angreb. Vi kan angribe en anden spillers flådeområde eller et landområde. Og her, der kan vi aktivere den. Hvis vi havde en aktionstoken, ville vi også kunne bruge den, i stedet for at putte en disk op og aktivere en bygning. Vi vil nu miste en brik, som vi smider væk op i vores afsmidsbunke. Det er den, vi nu mister ved at angribe. Men mister det, det koster noget at gå i krig, så vi vil miste en brik. Og herefter vil vi tage en brik og placere ind på kortet på det område, vi har tænkt os at indtage. Så når du skal placere din brik, når du har valgt angreb, så kan du vælge en modstander i et område, hvor du selv er. Og du kan angribe en by, du kan angribe et skib, og du kan angribe et åbent søområde. Men du skal være i det område selv for at angribe. Så jeg kunne angribe ham her, og min modstander vil miste den her brik, og skal discarde den, afsmide den. Og jeg har nu vundet kontrollen over det her link, så jeg vil modtage denne her som en belønning. Og den her vil nu også være et sejrspoing. Så det vil være 1, 2, 3 sejrspoing hver. I den femte fase skal vi tjekke, om vi har plads til de kort, vi har liggende. Og vi har plads til fem kort med den her hvide baggrund, og så har vi plads til et guvernørkort her. Og her kan der kun ligge et guvernørkort. Og den her tæller ikke med i, hvor mange kort vi kan have. Kun dem, der ligger på det her område. Og her hvor vi står, der kan vi tjekke, at jeg har plads til to kort plus et slavekort. Og lige nu har jeg 1, 2, 3 plus et slavekort. Det vil sige, at i det her tilfælde har jeg et for meget kort, og så skal jeg afsmide et kort. Hvis jeg kun havde haft to kort og et slavekort, havde der ikke sket noget. Når jeg skal afsmide et kort, skal jeg vælge et af mine kort. Og hvis jeg nu vælger det her kort, så vil jeg gå ned en på skjoldet og en på krukken her. Du mister de ikoner, du har her, når du afsmider et kort. Det er sådan i spillet, du kan altid tælle ikoner her, tælle ikonerne herop, plus hvad du har fået herude, og altid se, hvor du er. Så når du skal vælge et kort, du afsmider, så mister du det, der her. Du mister ikke en mand. Når du fik det her kort, der havde du fået, der fik du en ekstra disk. Den mister du ikke igen. Det er kun ikonerne heroppe, du mister. Og alle almindelige kort, som ikke er slavekort og som ikke er guvernørkort, dem vil du lægge ind i en afsidsbunk i Europa, og andre spillere vil have mulighed for at kunne trække det her kort. Hvis det var et slavekort, du havde smidt væk, de har den her bag bagpå, så vil du gå, de her, gå ned med de ikoner, der er her, og du vil lægge kortet ved siden af dig selv, altså ved siden af din egen spilleplade. For den her, den er minus et point værd til sidst i spillet. Så slavekort vil du selv beholde. Hvis du vælger at afsmide et guvernørkort, så skal det skartes for spillet. Andre spillere vil ikke have mulighed for at få fat i det her kort. Og det var en omgang af spillet. Man går igennem de her faser, og man har aktionsfasen. Det er den, der tager længst tid i spillet. Og tjekke op. jamen har jeg plads til det, jeg nu har? Hvis du ikke har, bliver du nødt til at afsmide nogle kort og gå tilbage på de stats, der nu er på kortet. på de symboler, der er på kortene. Og derefter, når vi har gået igennem en omgang, alle har haft tur, så vil startspilleren gå til den næste spiller. Efter syvende omgang, og alle spillere har haft deres tur, så går man til slutskoren. Og til det sidste resultat, der vi finde det her ark frem. Der vil vi notere, hvor vi er henne, og hvad dag det er, og de enkelte spillernavn. Det her skal vi ikke bekymre os om. Det er kun, hvis du spiller udvidet version af spillet. Det første, vi vil score for, det er vores vores øh, fire spor. Herefter vil vi score for områder ude på kortet, og herefter vil vi score for vores kort, vi har, og vores bygninger, der har, der giver Og hver tre mand, vi har i vores havneområde, kan også give os sejrspring. Og hver slavekort, vi har, som vi har afsmidt, det er minus et point. Så først, der kigger vi, hvad vi har herom. Og hvis der er nogen, der ikke har et ikon under sig, så skal de rykke ned til nærmeste ikon. Så denne her vil du skulle rykke ned her tilsvarende vil den skulle rykke ned, og den vil også kunne rykke ned. Og så kan vi så tælle sammen. 13 plus 7, det er 20, plus 7 og 7, det er 34. Så her, der vil den her spiller få 34 point, som vi så vil notere på papiret. Herover der rører vi ikke ned. Er du først kommet herop, så bliver de stående. Så her, der vil den få 11 plus 7, det er 18, plus 11, det er 29, plus 10, det er 39. Så den blå spiller vil her få 39 point. Det næste, vi så vil vi kigge på, det er herude på brættet. Der kan man fjerne alle de disk, der ikke scorer point, hvis man vil. Og hvis vi tæller den gule først, så den gule har en heroppe, der giver 1 point, og den har det her link, så det giver også 1 point, plus der, så det vil være 3 point for det her område. Så hernede, der vil det være 4, 5, 6, 7, 8. Skibet her giver ikke noget. Så vil det være 9, 10, 11. Denne her giver 2 point, 12, 13. Og herhen der vil det 14, 15, 16, 17, 18, 19. Så den gule spiller vil herude på kortet få 19 point. Den blå spiller har en heroppe, der giver 2 point. Denne her alene, den giver 1, så er vi er oppe på 3 point. Så har han en her, der giver 4, 5. Skibet giver ikke noget, men den, der giver noget, 6, 7, 8, 9. Så har han en her, der giver. Den her, giver 10, 11, 12, 13, 14, 14 og oh, 14. Og så har han en heroppe. 15-16. Så blå spiller vil få 16 point. Og herefter vil man kigge på kortene og på bygningerne. Og denne her har 3 point her. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 point. Denne her spiller har 3, 4, 5, 6, 7 point på sine bygninger og kort. Og herefter, hvis du havde tre overskydende mænd herude, eller for den sags skyld fire, jamen så vil det hver tre mand vil give dig et sejrspoint. Men øh, der er ikke nogen af dem, der har nogen, og det synes jeg for det viste ikke, at jeg har tre overskud, når jeg spiller spillet, men hvis du havde, så ville hver tre mand give et sejrspoint. Herefter, hver slave du har, som du har afsmidt, giver dig minus et point. Så her vil det være minus et point til den gule, og minus et point til den blå spiller. Og du vil summere op. Den spiller, der har flest point, vinder spillet. Og hvis det skulle ske, at to spillere havde det samme antal point, jamen så vil de dele sejren. For at give en bedre fornemmelse af spillet, vil jeg lige spille en omgang af spillet. Og jeg er lidt inde i spillet. Det er tredje gang omgang, vi skal til gang med, så det er den gule spiller, der er startspilleren. Og den gule spiller er oppe på niveau 3, og vil vælge en niveau 3 bygning. Her kan jeg vælge at gå to frem på krukkerne, eller jeg kan vælge en, hvor jeg kan vælge enten at angribe, eller gå ind og indsætte et område, eller jeg kan tage denne her, hvor jeg får to optioner. Den her bygning er jeg personligt ret glad for i niveau 3 her, hvor du både får lov til at skive, og du får lov til at, at okkupere et område. Så den vil denne her spiller tage. Den anden spiller er på niveau 2, så det er nede i det her område, og jeg tror, at den spiller gerne vil have denne her, hvor de har mulighed for enten at vælge at sejle, eller at åbne, og så trække et nyt kort. Så den napper de. Herefter kan vi få mænd, den gule spiller får tre mænd. Det samme gør den blå spiller. Den gule spiller må tage to mænd tilbage. Det er, hvad den har. Den blå spiller skal vist have lidt flere penge. Han kan kun betale en af dem. Så hvorfor for en vil han så gerne have tilbage? Nej, mm, jeg tror gerne, han vil ud og sejle, så han måske kan lukke det område heroppe han vil også kunne købe det kort, så vil han få masser af penge, så han kan få noget tilbage næste gang. Men jeg tror, han skal have fat i det kort heroppe. Jeg tror, han tager en sejle, så han kan komme ud og sejle lidt. Så går vi i gang med aktionerne. Den gule spiller er startspilleren. Og må den ikke de vil starte med denne her over, hvor han kan... Det kræver godt nok tre af vores disk. En for at tage aktionen, og nu må jeg både sejle og indtage et område. Se, vil vi vil gerne op på skjoldene. Lige nu kan vi kun have et kort plus et slavekort. Så må den ikke vi skulle tage herover. Sejle herover, så øh, går vi et op på skjold, og så skal vi indtage et område, så kunne jeg jo indtage denne her. Det eneste område, der er åbent, det er stadig Europa, så jeg tager denne her, så får vi et skjold mere, og nu har vi plads til et kort mere. Så er det den blå spillers tur, og den blå spiller vil nok gerne ud og sejle og se, om vi kunne komme. Ah, jo, hvis vi lukker området, så får vi det her kort her. Jeg har ikke prøvet at købe. Oh, der var ikke nogen blå. De her brikker her. Og hvis vi tager denne her, det kan vi jo ikke, så skulle vi have taget flagområdet. Ah, så kunne vi måske have taget den i stedet for, så kunne man kunne få en brik tilbage. Hmm. Nå, nok ikke den bedste tur for den blå den her omgang. Men der er en her, vi kan tage. Vi kan sejle herover. Det tror jeg, vi gør. Vi sejler herover. Så så får vi denne her, som giver os mulighed for at få en aktion mere. Det gør vi. Det, den tager han. For den kræver kun en, at vi skal bruge en disk. Og hvis vi, hvis vi, skal have et kort, så kræver det slet ikke, at vi skal bruge nogle af de her disk, når vi bruger den fra en aktion. Så er det den gule spillers tur. Og den gule spiller kunne jo faktisk lukke det område heroppe herop, og vil få det her kort. Kunne sejle derover. Og hvad mangler den gule? Se, vi har plads. Og det er jo også et kort, vi kan lægge herinde. Der kræver det ikke noget. Men det tror jeg, den gule gør. Den gule vil sejle igen. Sejler herover. Nu da den blå kom ind og hjalp herover. Rykker en op på krukken her. Og så får vi det her bonuskort her. Og der rykker vi. Vi kan jo starte med at lægge den her. Vi kan altså lægge den her ind. Vi har jo plads til kortet. Så vi rører tre op på vores skjold, 1 2 3, så vi har plads til tre kort plus et slavekort. Og den er også værd et sejrspoint til sidst i spillet. Men jeg kan tænde hvert tid ryggen herover. Men det er kun de her guvernørkort der må ligge herover. Så er det den blå spillers tur. Den blå spiller tror jeg gerne vil sejle igen. Hvor vil vi sejle hen? Vi kan godt sejle herover. Men vi kunne jo også, nu at det her område åbent, så vi kunne også sejle herover og tage denne her. Så vi jo faktisk ville kunne få flere kort. Hvor mange kort har vi plads til? Ej, vi har kun plads til et mere. Men jeg tror, jeg, tror, jeg tager den her over. Så gemmer, kan vi, den kan vi altid gemme til næste omgang. Den gule kan jeg ikke mere og siger pas. Denne her spiller vil gerne have et kort, og jeg tror, vi tager det kort her, så vi rører lidt op på pengene. Der. Så 1, 2, 3, så vi kan få to mænd hjem. Åh, vi gad godt have været en gang længere. <laughs> vi kunne tage et kort mere, men problemet er, så skal vi øh, diskarte. Vi har kun plads til to kort og et slavekort lige nu. Så han kan ikke mere, og vi siger pas. Og så vil vi gå ned og tjekke, om vi har nok plads til kortene. Den gule har plads til ovenkøbet et kort mere. Og vi kunne flytte denne her hen, så egentlig har det to kort mere. Og denne her spiller har præcis, hvad den har plads til. Så det var en omgang af spillet. De første par omgange af spillet, de går ret hurtigt, for der har man ikke så mange mænd og så mange bygninger endnu. Men efterhånden som spillet kører fremad, så får man flere og flere mænd og flere bygninger, og der vil man kunne mere og mere i hver tur, hvor man kører alle aktionerne igennem. Men jeg håber, det gav en god fornemmelse af, hvordan spillet det spilles. Tak fordi du så med.